Vi bliver nødt til at dokumentere. Systemet er fucked up. Jeg har vandret siden jeg blev overfaldet i et efterår, og der er stadig ikke nogen, der har kigget på overvågningsbilleder. Jeg har også indbrud for et par år siden, der har der ikke sket en skid. Men I kan bruge alle jeres ressourcer på at stå dernede og være dumme. Jeg går lige igennem. Kan I se fejlen? Jeg kan udpege de personer, der overfaldt mig, men det har stadig ikke været inde på politistationer på Bæksted, og vi har ringet forskellige gange. Og hvad med Istegade, spørger vi bare. Ja. Alt det der hårde narko, der florerer. Hvorfor gør I ikke noget ved det? Nej, fordi man skal finde de meget farlige planterøger. Hvorfor skal det gå ud over os, der ryger hash? For at vi elsker hash. Fri hash i Danmark. Det er der, hvor der virkelig er mange ofre. Det går ud over så mange mennesker. Når de her fredelige mennesker går ind på stedet for at købe dem på en hash. I må da også være træt af det et eller andet sted. Helt ærligt. Fordi vi har jo brug for jer i Danmark til mange ting. Man har virkelig brug for jer i Danmark til mange ting. Men lige frem at konfiskere en urt, som gør det bedre for folk. Det er fandme rigtigt. Vi kan ikke undvære dem. Og hvorfor kan man aldrig få svar fra politiet, når man spørger dem om noget? Så spørger de, hvor var du i går mellem 8 og 9? Jeg svarer ikke på dumme spørgsmål fra det danske politi. Hvorfor skal man kriminaliseres, fordi man er syg af gigt og har depressioner og alt muligt? Og man kan ryge en urt, som er... Jamen altså... Og brugt af indianerne igennem mange... Tak skæbne, Danmark er spillet for lidt, og I er på fjæsbogen senere. Ja. Hey.